Yeah, they got roasted. Jeg får det meget med kval op, at jeg kom for tæt på Peter. Det tænkte jeg godt, at jeg faktisk var tæt på Peter. Jeg vidste, da jeg kvaldede der 7-8, så tænkte jeg bare, at det er et nemt løb, jeg har vundet. Så jeg har både taget long left og alt muligt. Hvad kvaldte du? 7 eller så. Hvad var der så langt, at vi kvaldede? Det var fordi, jeg kom bag Peter. Nå. Jeg kom for tæt på. 14. Jamen, så har du også prøvet 14, det er dejligt.